Dynamisk ligevægt er opnået på det tidspunkt, hvor de to modgående reaktioner har samme hastighed. Det generelle reaktionsskema for en homogen dynamisk ligevægt vil se således ud, hvor de store bogstaver angiver formlerne for de molekyler eller ioner, som indgår i ligevægten, og hvor de små bogstaver angiver koefficienterne i reaktionsskemaet. Prikkerne her antyder, at der kan være flere forskellige reaktionsdeltagere. Ved kemisk ligevægt er konstanten Kc lig med reaktionsbrøken. Konstanten Kc kaldes ligevægtskonstanten. Dens værdi afhænger af, hvilken reaktion der er tale om, og temperaturen. Det vil sige, når systemet er i ligevægt, så er Y lig med Kc, og når systemet ikke er i ligevægt, er Y ikke lig med Kc. Ifølge ligevægtsloven kan man opskrive en brøk kaldet reaktionsbrøken, hvor de store bogstaver angiver de aktuelle stofmængdekoncentrationer for molekylerne eller ionerne, hvilket er det eneste, der er forskelligt fra reaktionsskemaet. Ligevægtsloven er altså givet ved, at ligevægtskonstanten er lige med reaktionsbrøken ved ligevægt, og når der ikke er ligevægt, er reaktionsbrøken ikke lige ved ligevægtskonstanten. Ligevægtskonstanten Kc kan slås op i tabeller. Ligevægtskonstanten er et mål for ligevægtens beliggenhed. Hvis ligevægtskonstanten er stor, vil tælleren i brøken være stor. Det angiver, at ligevægtens beliggenhed er ved produkterne, altså på højre side i reaktionsskemaet. Hvis ligevægtskonstanten er lille, vil nævneren i reaktionsbrøken være stor, og det angiver, at ligevægtens beliggenhed er ved reaktanterne, altså på venstre side i reaktionsskemaet. Hvis der foretages et ydre indgreb i et ligevægtssystem, vil systemet kompensere for indgrebet ved at forbruge mere af dette stof. Dette er i overensstemmelse med Le Chateliers princip, som er, at et ydre indgreb i et ligevægtssystem fremkalder en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Ved et indgreb i et ligevægtssystem vil reaktionsbrøken ændre sig, det vil sige, at ligevægtens beliggenhed vil forskyde sig til enten højre eller venstre, hvor der igen vil opstå en dynamisk ligevægt, hvor hastigheden for de to modgående reaktioner er lige store, og reaktionsbrøken vil være lig med ligevægtskonstanten. Et ydre indgreb forstås som værende en yderligere tilsætning af et stof, der enten indgår eller reagerer med et stof, der indgår i reaktionsskemaet, som vil ændre reaktionsbrøken. Et ydre indgreb kan også være ændring i temperaturen, da ligevægtskonstanten afhænger af temperaturen. Når temperaturen ændres, forskydes ligevægtskonstantens beliggenhed. Hvis temperaturen hæves, tilføres der energi til systemet, og derved sker der en forskydning i en endoterm reaktionsretning, hvor systemet vil bruge energien. Og hvis temperaturen sænkes derimod, fjernes der energi fra systemet, og derved vil der ske en forskydning i den eksoterme reaktionsretning, hvor systemet igen frigiver energi. Vi tilføjer jernnitrat til ligevægtssystemet. Her vil kalium få kaliumtiosonat og nitrat opløses i vandet. De agerer derfor tilskudsjoner til ligevægtssystemet. I overensstemmelse med Le Chateliers princip kompenserer ligevægtssystemet med en forskydning mod højre, da vi har tilføjet flere jernioner. Derved vil der dannes flere tiosonato-jern 3-ionerne, som er et rødt stof, og derfor ser vi en farveændring til en mørkere rød farve. Ved tilførelsen af jernioner ændres reaktionsbrøken, da nævnerne bliver større. Herved bliver reaktionsbrøken mindre end ligevægtskonstanten, og for igen at få systemet i ligevægt, forskydes reaktionen mod højre, og den nye kemiske ligevægt indstiller sig hurtigt. Vi tilføjer ascorbinsyre til ligevægtssystemet. Dette stof reducerer jern 3-ioner til jern 2-ioner. Herved har vi fjernet nogle jern 3-ioner, som indgår i reaktionsskemaet. I overensstemmelse med Le Chateliers princip kompenserer ligevægtssystemet med en forskydning mod venstre, da vi reducerer antallet af jernioner. Derved vil der dannes flere jern 3-ioner ved omdannelsen af tiosyrenato jern 3-ionerne. Da dette stof er afgørende for koncentrationen af den røde farve, ses der en farveændring til en lysere rød. Ved reducering af jernioner ændres reaktionsbrøken, da nævneren bliver mindre. Herved bliver reaktionsbrøken større end ligevægtskonstanten. For igen at få systemet i ligevægt, forskydes reaktionen mod venstre. Den nye kemiske ligevægt indstiller sig hurtigt, men ikke lige så hurtigt som i forsøg 1. Vi tilføjer fast kaliumtiosonat til ligevægtssystemet. Dette er en tilførelse af stoffet tiosonat, som er en del af reaktionsskemaet, og kalium opløses i vandet. I overensstemmelse med Le Chateliers princip kompenserer ligevægtssystemet med en forskydning mod højre, da vi har tilføjet mere af stoffet tiosonat. Derved vil der dannes flere af tiosonato-jern 3-ionerne, som er det røde stof, og derfor ser vi en farveændring til en mørkere rød farve. Ved tilføjelsen af stoffet tiosonat ændres reaktionsbrøken, da nævneren vil blive større. Herved bliver reaktionsbrøken mindre end ligevægtskonstanten, og for igen at få systemet i ligevægt, forskydes reaktionen mod højre. Den nye kemiske ligevægt indstiller sig forholdsvis hurtigt. I dette forsøg blandes kaliumtiosonat med sølvnitrat. Her ses det, at sølvionerne bundfælder med tiosonationerne. Herved er antallet af tiosonationer reduceret. Dette danner et hvidt bundfald, og reaktionen sker langsomt.
Her ses ionreaktionsskemaet. Vi tilføjer ligevægtssystemet sølvnitrat. Ifølge forsøg 4a vil sølvionerne bundfælde med thiocyanationerne. Herved er antallet af thiocyanationerne reduceret. I overensstemmelse med Le Chateliers princip kompenserer ligevægtssystemet med en forskydning mod venstre, da vi reducerer antallet af thiocyanationer. Derved vil der dannes flere thiocyanationer ved omdannelsen af thiocyanatoion-3-ionerne. Da thiocyanatoion-3-ionerne er stoffet, der afgørende koncentrationen af den røde farve, ses der en farveændring til en lysere rød. Ved reducering af thiocyanationer ændres reaktionsbrøken, da nævneren bliver mindre. Herved bliver reaktionsbrøken større end ligevægtskonstanten. For igen at få systemet i ligevægt forskydes reaktionen mod venstre. Den nye kemiske ligevægt indstiller sig forholdsvis langsomt, hvis man sammenligner med de foregående forsøg. I forsøg 5 placerer vi et reagensglas i et varmt vandbad. Herved hæver temperaturen for ligevægtssystemet ved tilføjelse af energi. I overensstemmelse med Le Chateliers princip kompenserer ligevægtssystemet med en forskydning i den endoterme retning, altså mod venstre. Antallet af thiocyanatoion-3-ioner formindskes, og antallet af thiocyanationer og jernioner øges. Da thiocyanatoion-3-ionerne er afgørende for koncentrationen af den røde farve, ses der en farveændring til den lyse røde farve. Og da ligevægtskonstanten er temperaturafhængig, og reaktionen sker i den endoterme retning, vil ligevægtskonstanten være større end reaktionsbrøken. For igen at få systemet ligevægt forskydes reaktionen mod venstre. Den nye kemiske ligevægt indstiller sig meget langsomt. I forsøg 6 placerer vi reagensglasset i et isbad. Herved sænker vi temperaturen for ligevægtssystemet ved fratagelse af energi. I overensstemmelse med Le Chateliers princip kompenserer ligevægtssystemet med en forskydning i den eksoterme retning, altså mod højre. Mængden af thiocyanatoion-3-ionerne forøges, altså antallet af thiocyanationer og jernioner formindskes. Da thiocyanatoion-3 er stoffet, der er afgørende for koncentrationen af den røde farve, ses der en farveændring til en mørkere rød. Da ligevægtskonstanten er temperaturafhængig og reaktionen sker mod den eksoterme retning, vil ligevægtskonstanten være mindre end reaktionsbrøken. For igen at få systemet i ligevægt forskydes reaktionen mod højre. Væsken i det kolde vand bliver altså mørkere, og reaktionshastigheden sker meget langsomt. 2 bærglas stilles ved siden af hinanden og fyldes lige højt op med kaliumpermanganat. Her ses det, at farveintensiteterne er ens både ovenfra og fra siden. Det ene af bærglassets volumen forøges markant med demineraliseret vand. Her ses det, at farveintensiteterne er forskellige fra siden, men ens ovenfra. Det skyldes, at vi forøger afstanden mellem de lilla permanganationer, men at der stadig er lige mange antal partikler, man kigger igennem, når det ses oppefra. 2 bærglas stilles ved siden af hinanden og fyldes lige højt op med blandingen. Her ses det, at farveidentiteterne er ens både ovenfra og fra siden. Det ene af bærglassenes volumen forøges markant med demineraliseret vand. Her ses det, at farveidentiteterne er forskellige både ovenfra og fra siden. Det skyldes, at vi laver en fortynding. Vi øger altså volumen, så partikeltætheden mindskes. Så det ydre angreb er, at partikeltætheden ændres, i det her tilfælde, at den mindskes. Ligevægten den vil forskyde sig den vej, sådan at der dannes flere partikler. Derfor vil ligevægten forskyde sig mod venstre, da der er 2 partikler på venstre side. Hvis der havde været lige mange partikler, ville den ikke forskyde sig. Det er altså, hvis man bruger Le Chateliers princip. Hvis man i stedet kigger på det med reaktionsbrøken, så har vi, at hvis vi fordobler koncentrationernes volumen, så vil koncentrationerne blive mindre. Så reaktionsbrøken Y er lige med halvdelen af koncentrationerne fra før. De vil alle sammen få halveret deres koncentration, så en halv går ud med en halv, og at dividere med en halv er det samme som at gange med 2. Så reaktionsbrøken efter fortyndingen er dobbelt så stor som ligevægtskonstanten. Og når Y er større end ligevægtskonstanten, skal vi forskyde ligevægten, sådan at reaktionsbrøken bliver mindre, og for at den bliver det, skal nævneren være større, og når den skal det, skal ligevægten forskydes mod venstre. Så vi får altså det samme, om vi bruger Le Chateliers princip, eller vi argumenterer ud fra reaktionsbrøken. I alle de foregående forsøg har vi tilsat faste stoffer eller kun et par dråber, for ikke at øge volumen. Hvis vi tilsatte væsker, ville volumen blive øget, og det ville også ses som et ydre indgreb. Med disse forsøg kan vi konkludere, at hvis der foretages et ydre indgreb i et ligevægtssystem, kompenserer systemet for dette indgreb. Samt at der sker en ændring af ligevægtskonstanten ved temperaturændringer, fordi den er temperaturafhængig.